Det gik strålende. Godt så. Så vil jeg gerne lige have, at I alle sammen ligger an. Og fyr. Og højt tager lige plads. Tak. Okay. Walter, hvis du lige kan smutte over på den anden side. Tak. Læg an. Repeter. Ild fra midten af. Begynd. Venstre om, når I har let. Walter, når I har let. Niels. Godt så. Fremad i tempo. Flank til højre. Omkring. Venstre om. Løb efter den forreste mand. Bare løb lidt til højre. Og så lidt til venstre. Og så omkring igen. Godt så. Hold. Form en dobbelt kolonne. Lige der. Høj. Nå. Måske der var lidt problem. Jeg kan kun blokke ned lige nu. Ja, Lukas, hvad vil jeg stå pænt? Okay, gør klar til at advance. Eller fremad i tempo. I skal blive i dobbeltkolonne. Prøv lige at gøre klar til hold. Hold. Fix lige linje, tak. Godt så. Bare løb bag den forreste mand, og så prøv at blive så tæt som muligt. Fremad i tempo. Perfekt. Gør klar til at I lige tør skab ind til venstre. Og så til højre. Gør klar til hold. Hold. Venstre om. Bagerste kolonne, I gør lige så I kan se mellem skuldrene på forreste kolonne. Godt så. Læg an. Repeter ild fra højre mod venstre. Begynd. Tak. User joined your channel. Hallo. Omkring. Gør klar til march. March. Gør klar til hold. Hold. Omkring. User left your channel. User joined your channel. I må gerne lige, I skal sigte på den yderste til venstre. Det forreste dukker der, og så den yderste til venstre. I skal ikke sigte det nu. Okay, Ragnar. Jeg sagde heller ikke, I skulle skyde. Nå. Læg an. I må gerne lige skrive i chatten, hvad I får. Fyr. Ja. Så siger vi lige omkring. Gør klar til march. March. Gør klar til hold. Hold. Omkring. Læg an på den yderste til venstre. Kom lige i linje. Tak. Og fyr. Forreste kolonne i former lige ind med bagerste kolonnes højre. Ja, det går lidt hurtigt, tak. Godt så, læg an. Så vil jeg gerne have, at de bliver ved med at repetere ild fra venstre mod højre. Begynd.
Og med at blive ved med, der mener jeg ligesom fri ild bare i repeterer ild, så Ragnar bliver bare ved med at stoppe med at skyde. Så tror jeg, han dør. Og det var fordi, jeg skulle ordne noget. Ja. Jeg kunne ikke rigtig blokere ordentligt, jeg kunne kun blokke ned hele tiden, så jeg skulle lige have fikset det. Yep. Jeg er tilbage. Og nu hvor du er der, så må du egentlig gerne lige hoppe op på... hoppe over til den der dukke. Ikke en anden. Bare den yderste til venstre. På de Enormt. forreste. Godt så. Hold inde. Hold inde. Og du må egentlig gerne bevæge dig sådan lidt frem og tilbage mellem de to yderste dukker der. Nå. Bare løb. Lad være med at lave alt muligt ned. Læg an. Fri ild. Tag tid. Fri, sagde du. Ja, jeg sagde fri ild. Ja. Hold inde. De vil skyde herovre i hvert fald. Ja. Det er jo så god disciplin, vi har jo lært aldrig nogen til at skyde flaget. Nej. Flere er herovre, jeg var en soldat herovre. Gør klar til at avancere i trappegang for venstre. Begynd. Nå, det er mesterligt. Gør klar til hold. Hold. Læg an. Når i linje. Og fyr. Det er godt skydning. Det må jeg give jer. Tak. Hold inde. Læg an. Repeter ild for venstre mod højre. Begynd. Hold inde, hold inde. Godt du lyttede, Jacob. Sagde jeg egentlig ikke venstre mod højre nu? Jo, du sagde venstre mod højre. Ja. Fint nok. Bare lige være vågen næste gang, tak. Læg an. Repeter ild fra venstre mod højre. Begynd. Kan det være team damage der? Hey. Jamen, Det ved jeg skal ikke. vi ikke skyde efter teammates? Er det ikke det, vi er blevet oplært? Så det vil sige, du skyder ikke efter høj. Nej, jeg skyder efter den under. Jeg skyder for den over. Der er ikke noget friendly fire på. Så kunne det det være er derfor, vi ikke rammer. Ja, jeg er usåret nu. Du har afsløret lige det selv, Jacob. Mhm. Jeg er udødelig. Ja, Lad ikke? os se, hvor hurtigt det kendte os. Ej, jeg har en anden ting, Ja. jeg har en anden en. Nå. Ja, jeg sigter bare på den yderste til venstre. Og fyr. Hold da kæft. Jeg fik sat mig støv. Okay, Ja, det nu må- kan jeg tage skade. Jeg tror bare, den fik en kugle en efter en. Nå, så har jeg lige spillet min tid. Tak, højre. Læg an. Hvad er der? Nu kan jeg bare så de kan ramme Jeg må med den gerne der. lige sigte på højre. Hvad? Og repeter ild for... Nå. Ja, bliv lige i linje. Nej, okay. Help! Oh fuck. Hold inde. På Johannes Wilson. Hvem var det med? Ja. Det må jeg gerne lige stramme op på. Ja, Wilson. Det er fint nok. Puha. Nå, lad os lige få skudt de dukker, så højt kan gemme sig om bag den. Læg an på den yderste dukke til venstre. Og fyr. Godt så. Omkring. Lad mig skyde højt. Jeg ramte heller ikke. På en eller anden grund ramte jeg overhovedet ikke. Hvor høj han kunne stå bag os, og stadig ikke ramme os. Gør klar til march. March. Gør klar til hold. Hold. Omkring. Læg an på den yderste til venstre. Og fyr. Nå.
Indstil skydning, eller hold inde, venstre om. Form en dobbelt kolonne. Godt så. Jeg vil gerne lige bede om at gå fremad i tempo. Nej, høj, du skal bare blive der. Ja. Vi ses i helvede høj. Så vil jeg gerne lige bede om at få ham op på min venstre. Nej, fuck. Den anden Farvel. venstre. Jeg faldt med. Jeg synes virkelig, I er dygtige lige nu. Især dig, Lukas. Jeg har dårlig balance, okay? Du klarer det selv med godt, Lukas. Så vil jeg gerne lige hente frivillige. Jeg vælger bare lige selv. Bankendorf, du må gerne lige træde tilbage i linje. Hvordan er det frivillige, hvis du selv vælger? Ja, Det tænker jeg også lige. Frivillige valgte. Niels, du melder dig lige pludselig frivilligt til at gå derned. Og gå lige på Ah, den det- hold. Du må gerne lige gå på den hold. Nå, okay. Jeg er mit hold. Det meldte jeg var ikke frivilligt. Nej, men Det gør jeg alligevel. det ser du sgu, så går du det. Skal vi lade nogen op? Niels, ja, du bliver bare lige dernede. Så starter vi lige med Kane og Regner. I går lige ned. Niels, du går ud i den ene side, og I to I finder bare den anden side. Og det her er ikke unfair på nogen punkter? Overhovedet ikke. Det er ikke om unfair, det er om Jeg at tror, du træne skal tage det som teamwork. et kompliment. Nørskum og Vicky Sporting Fire. Nej, du skal bare lige tige stille og stå pænt i linje. Regner og Kane, I skal egentlig bare lige øve jeres samarbejde. Mod at kæmpe mod en modstander, som... Ja. Niels, ja, nu må bare lide det uretfærdige liv. Angrib. Jeg lykkes, jeg bare. I believe in you, Niels. Godt råd vil være, hvis den ene stak op, og den anden stak ned. Det er jeg er i gang med, Jacob. Bare shut up. Hej. Hej. Hey, Jacob, jeg sagde det. Ja. Lucas og Wilson, I hopper lige ned, og... Red og on. Nu meget får du ro for Peace, dem, Niels. Ja, og I fortsætter bare Det siger du kampen. ikke. Skal vi smage dem? Wilson, hjælp til, tak. Åh, shit. Hov, pludselig opdagede Walter, at hans gode ven Wilson havde brug for hjælp, så Walter hopper også lige ned og hjælper til. Det kommer. Sådan. Nu. Så vil jeg gerne lige have... er der nogen af jer to, der melder sig frivilligt? Nej, godt så. Den er skyder. Ingen af dem. Ja. Skal jeg skyde Walter, i du skifter bare lige hold. Sådan, Niels. Sådan. Au. Skal jeg, Må- altså være ned, skal jeg være nede i trapperne? Ja, Mm, du er noob. jeg kan ikke komme ud. Niels, du må gerne lige skifte hold igen. Tak. Så skal vi lige prøve med Jakob, og... Nu jeg tænker over det, så er det... Wilson. Tak. Du må gerne lige blive der. Jakob, du hopper bare lige ned, og det samme gør du, Bankendorf. Red mig. Og så mor. angriber I bare lige. I må gerne vinde over ham. Tak. You can do it, Walter. Spændende. Det kunne da være meget værd, hvis du kom sådan der. Ja, det kunne det faktisk. Ah, Godt så. Lad os lige begynde på en ny øvelse.
Jo, jeg var sådan Ja, noget. bare lige efter jeg lavede de der så hul. Op på mig. Desværre. Lad være med at skyde. Ja, Det er det jeg. er svært. Absolut ikke bedt jer om. Jeg venter på, at vi skyder det. Der fight. Okay, lige stille. Vi indfører lige PTS. Hvis der er sådan, I har nogle spørgsmål eller noget som helst, så siger I PTS, og så hvis vi bliver ignoreret, så er det fordi det er nej, og hvis vi siger nej, så er det fordi det er et nej, og hvis vi siger ja, så er det fordi du gerne må stille et spørgsmål. Men ellers lad være med at tale. Nogen der mangler TB, skriv TB i chat. Fremad i tempo. Gå han lige komme om bag mig. Godt. Det er ret usædvanligt, men jeg vil gerne lige bede om at holde. Og så vil jeg gerne lige bede om at få min dobbeltkolonne. Og så vil jeg gerne lige bede om at lave en kolonne mere. Ja. Godt så, okay. Ja, hvem skal vi sætte dig sammen med? Dig. Ja. Hvad har jeg nu gjort? Så jeg til dig, at du skal snakke, hva'? Okay. Høj, jeg vil gerne lige bede dig om at faktisk se, at jeg bliver på det hold. Godt så, Ragnar og Lukas i Jakob. Hvad? Stop det. Jeg prøver faktisk at få jer ud lige nu. Ja. Skal du sige? Stille. Godt så. Ja, høj for min i den her kolonne. Så vil jeg gerne lige bede, høj, du må gerne lige tage infanteri. Lukas, du må gerne lige skifte hold, og Ragnar, du må gerne lige skifte hold. Når jeg har skiftet hold, så må jeg gerne lige komme tilbage i de kolonner. Dræb mig. Tak. Det er Johannes. Lige Det gør jeg. Jeg slukker ikke op på det. Water. Du må gerne lige kigge den opad. Sådan. Jeg må gerne lige få mig ind i den kolonne, som jeg bedte om. Godt så. Wilson, Walter og User joined your channel. Lukas, er det ikke dig? Jo. Det er Lukas. I må gerne lige gå et eller andet sted derover, og så skal I lige øve noget 2v1 melee, og lige øve jeres samarbejde. Ja, I må gerne gøre det nu. Arrangér. T-pin for Walter. Helge Backendorf. Hvad? Nej. Nå, User left your channel. stille. Godt så. Ja. Dig. Hvem er du? Det er høj. Ja, høj. Johannes. User Niels. joined your channel. I går derover et eller andet sted, og så øver I 2v1. Du dræber høj. Det ved jeg godt. Det er jeg bange for. Jeg er bange for Niels, som ikke er Johannes. 10 lige stille, tak. Tak for ordet. Kay, Jakob og Ragnar. I finder også lige et sted, og så øver I noget 2 på 2. Og Backendorf, du går bare lige med dem. Det er allerede til en kedelig træning, så jeg bliver nødt til at gå igen, hva'? User left your channel. Nej, det er ikke fair. Okay, Gør det godt teamwork, Walter. Jeg er ikke begyndt endnu. What the fuck? jeg vil gerne lige bede jer alle sammen om at stoppe med at kæmpe, og så lige stå stille en gang. Vi har kun fået 10 sekunder. Ja, det må du ikke. Yes. What the fuck? Yes. Jeg er lige her. Du må gerne lige få min der. Okay. I andre, I må gerne lige begynde, jeg hjælper lige her. Hey. Walter. Rolig. Ja, hey, stop så. Blok cirka ikke. Stop det. Kom blok nedad. Walter. Stop. Kom nu. Det er rigtigt. Okay, Walter, du stiller dig bag ved Wilson. Lukas, stop det. Wilson, forestil dig, at du blokker ham. Du skal ikke forestille dig, du skal blokke ham.
Johannes! Jeg får lige sådan noget. Og Walter, du kommer så Jeg ind venter her. på dig, bare roligt. Hvad? Hvor er vi startet? Du skulle blot mig. Wow. Du skulle blot mig. 10 stille. En blok virker ikke. Okay, det er hvis du ikke se på mig, jeg lærer. Wilson, I går lige hen bag hinanden. Wilson, du starter med at blokere Hey, blok op, til det slag. er meningen. Og Walter, du prøver så at komme udenom, og så slår han igen. Walter, du kender det vist udmærket. Kunne jeg forestille mig. Godt så. Ja, sådan fortsætter I bare. Tak. Og så kan I skifte sådan ind imellem, hvem der skal være modstander. Au. Først væk. Du kan stoppe det der. Min blok virker ikke. Der er nok en blok. Kan ikke blok op af. Okay, er det ikke fordi, du sådan har den på autoblock inde i options? Nej, nej. Jo, inde i control block direction. Slå på mig, så ser jeg sker. Nej, jamen du skal gå ind i options, og så skal du i control block direction. Men det har jeg ikke. Jeg har ikke skiftet det nogle gange. Jeg har Jamen, altid haft prøv det at gå ind og kigge det. Options, hvorhenne så? Og så i den der hedder control block direction. Ja. Og står den på automatic eller by mouse movement? Det står ikke på automatisk. Hvad? Det virker bare ikke. Okay, jamen så skynd dig at dræbe høj. Jeg kan kun blok nedad. Kan vi ikke lige forme en linje igen? Om bag mig. Det fungerer ikke det her. Nej, det kan jeg lige se. Jeg tror, det er et for stort område. Vil melee-banen ikke passe? Nå høj, havde du sjovt med at kæmpe? Jo, jeg overvejer lige at gå derover og så lave noget team. Godt så. I tre bliver der egentlig bare. Jeg vil lige forme en dobbeltkolonne igen. Jakob, det var det igen. Form en dobbeltkolonne. Hold da. Right now. Kom så. Ja. Niels og dig, rytteren der i balisset. Eller sådan nationstid, eller bare sådan? Nej, I bytter bare lige side. Den kolonne jeg står foran nu, I tager lige UK. Og så bare tage den første troop. Og I former bare ind igen. Ja. Britterne, jeg vil gerne lige bede om at gå højere om. Og så avancere. Og gør klar til hold. Hold. Omkring. Godt. Kig der. Franskmænd, højere om. Hvis jeg lige User joined your pludselig... channel. Hallo? Hvis jeg lige pludselig siger frys, så stopper I bare alt, hvad I er gang i. Og så bliver I bare stående i stikker. Den vej I stikker. I holder bare sådan her, for eksempel nu. Godt så. Jeg vil gerne lige gøre klar til angreb. Angreb. Frys. Ja. Jakob, du står lidt alene med 2 mand igen. Kane. Ja. Og Niels, du står også. Ja. Bakkendorf. Hvis du kunne komme rundt om her. Når I charger. Og det samme gælder egentlig for dig, Jakob. Problemet er bare, at du står lidt alene med 2 mænd her. Og det kan godt være et problem. Frækt. Ja. Fortsæt. Hallo. Nick, du har dem så, jeg har dem til vent. Oh, shit. Jeg skal lige til at have en epic kamp. Det bliver altid snydt. Ja, vi skulle lige til at vente, Nick. Ja. Gør det samme igen, eller hvad? Nej, Jakob. Godt så. Lad os lave det her. Det kan være, du skal sætte tiden op. Nej, det er ikke noget med tid, det er noget med det der skov. User det kan du også sætte disconnected op. from your channel. Ja. I tager bare lige det samme hold.
Oh my god. Har du sat den til deathmatch? User joined your channel. Jakob. Nej, Jakob. Hacks for the win. Jeg tror, når den er 20 minutter i, så tager vi noget mini-line battle. Godt så. I mødes bare over på den bane igen. Jeg har været herovre, bare 10 på mig. 10 på mig, så er jeg Nikolaj, været vi herovre. skal skyde den vej. Jeg spawner direkte herovre. Og husk at sætte de holdløber på. Nu vil jeg nok kun opad igen med en der. Sådan. Det kan lige der. Lige der. Og I får mig lige op på 2 linjer. UK, I får mig op på min højre. Frankrig, I går bare lige lidt væk. Frankrig, det var ikke jer, det var UK. Godt så. Hvem er den, der står AFK herovre? Jeg tror, det var Holter. Nej. Lukas, hvis du gider. Nej, Mathias. Stop ind. Okay. Er vi ikke lidt i undertal? Nu er vi to i overtal. Det er fint, vi har Mathias. Nej, de er kun Åh, én fuck, til. det er dig, Niels. Godt så. Gør klar til at angribe. Angrib. Prøv at holde jer samlet og arbejde sammen. Nå, vi skal ikke sådan lige stå stille først. Okay. Nick, vi må redde Jakob. Nej. Jo, tak. Okay, det var et farligt angreb på gang i der. Nu var man fanget, så. Hvorfor dør I? Fordi hacks. Mathias, skal Kom du så, så? Nick. Du skulle have ændret ham der. Det kommer jo Hold! med sit spam. I får mig lige op i linjerne igen. Så blev vi lige flækket, Johannes. Det er spammet, Johannes. Frankrig op på min højre. Jeg er stolt. Ja. Den her gang vil jeg nok også lige se frys, hvis det skulle være. Får vi liv egentlig? Mathias, så jeg igen? Nej, det gjorde jeg vist ikke. ETS. Mathias, stop det. ETS. Ja, Får vi liv? Tak. angreb. Frys. Hvem er det herude? Nej, Waller. Ja. UK, det kunne faktisk være en fordel, hvis I måske samlede jer lidt igen. I stedet for, at I har sådan 2 mand, der løber helt ud på hver sin side, hvor de ikke rigtig kan komme ind og hjælpe. Selvom I prøver at flankere dem. Så vil det være meget bedre, for eksempel ham, der står her. Han er måske nemmere måde at komme rundt på, og så stikke det med ryggen sådan hurtigere, end din måde, Waller. Angreb. Fuck dig, Lukas. Ej. Au. Niels. Shame on you, Niels. Du har advaret mig. Jakob, du hacks. Hacks. I call hacks. Aimbot. Er du klar til at få en Ørskov? Lad mig nu bare lige få et skud ind på ham. Lad nu være. Fuck sake. Jeg er lidt ked af det, jeg ikke ved, hvor du er. Nå, det er. Goddamn. fucking blok Godt gået, Jakob. Godt så, Jeg I giver kommer lige noget. op på jeres linje igen. Husk lige jeres PTS. Jeg vil gerne lige huske at sige, I må gerne bryde jeres PTS, hvis det er call-out. Et call-out er for eksempel, der kommer en bag dig, eller sådan noget. Hvis I kom. UK. Ja. UK, hvis I lige gider at forme op på min venstre. User in your channel timed out. Ja, det er ikke fair hold, det her. Jo, det er totalt fair. Fuck det shit. Stille på jeres PTS. Nej. User entered your channel. Jeg håber. Lad være med at lægge an.
Godt så. Nu bliver det fair. Du er klar til at angribe. Angrib. Ja. Ja, hvad så? Kunne der måske egentlig være teamkill på, måske sådan bare, hvor vi kunne se, om vi faktisk teamkill. Altså at lære det. Ikke lige nu. Men jeg skulle gerne prøve at undgå at stikke hinanden. Ja, nu er den 20 minutter af, så jeg synes, vi skal prøve at lave lidt mini-line battle. Hvis ellers sammen lige gider få mig på mig, jeg kan være i gang. Stop med et Han er selv udenom det, man er blevet ved med at få Ja, men stop det. Har jeg sparket dig? Har jeg sparket dig? Ja. Jeg stod i stille i en klaphat for helvede. Og hvad fuck var det så, der Stop sparkede nu mig? med at sparke. Bare 10 stille. Fuck, du er så 10 stille, Lukas. Tak. Kan du stå foran bagved for helvede? Klaphat. Come on. 2 sekunder. Oh my god. PTS. Ja, hvad så? Er den moment heal? Ja, lige 2 sekunder. Vi skal jo skifte, skal vi ikke nu? Jo. Altså. Er det imod? Okay, man vil gøre det automatisk. Lige meget. Sikke en mini. Og det var en sammenholdet, man. Jeg er sammen med dig, Wilson. Det er min bedste dag, har forholdt ham. Han stopper det. Gosh, really baronet. Kom her, din Lige overfor. Kom her. Kom her, hvis nu her. Spøg. Tag og fuck. Ej, what? Du er for grim til mig i morgen og med på den vej. Nå, Mathias. Nå. Jakob. Har Mathias set tærket i? Nå, Jeg så det giver den jo i dag. meget mere rum. Jeg så også badedag eller sådan noget, der var fucking kedeligt at være bræk. Klokken virker ikke mere. Hvad? Hvad? Var der ikke, Godt, så var der jeg ikke vil gerne lige have, at I movement, holder eller jeres PTS. Hold. PTS. Nu laver Ja. du en Wilson. Jeg var Mathias, lige spøg til sidste. det. Spil jo nyt. Godt, så bliv lige spectator. Goddammit. Og syg med. Prøv. I går lige ind på de hold, I var på i andet map. Jeg holder så leder, og nu spøger jeg alle sammen. Det er stille. Bare sjovt, at jeg går ud. Bytteri. Walter, hvis du går på UK. Og det samme med dig, Kane. En han var et, tror jeg. Ja, okay. Hvem fuck styrer for os? Det gør du, Mathias. Skal jeg Du styre? du kan se bakken op til det. 2 sekunder. UK. UK. Hey, stille. UK, I må gerne lige gå ned i 2 i kanalen.